egentlig designet lidt forskelligt herretøj med forskellige udgangspunkter og sådan med noget den der lidt aseksuelle tilgang, den der lidt unisex tilgang kan jeg godt lide, sådan at det både kan bæres af en kvinde og en mand. Jeg kan godt lide den kunstneriske tilgang til, til beklædning, og det kunne jeg godt tænke mig at udføre lidt mere. Så nu er ens håndværk, det ligesom bliver opgraderet, eller hvad kan man sige. Så er man jo graderet på alle mulige måder, og så kan man jo lave alt, hvad man har lyst til. Så det synes jeg er en væsentlig del af det.